Ja, ja. Kør dem på den anden side. Kom, push dem på den anden side. En død! Kom nu, push ham. Push, push! Kom nu! Hold det. Hold helt pikken. Alberto, bror mand. Shit, gør du der? Skulle vi ikke afsted? Bror mand, de sidder og hækler, bror mand. Uafsted, alle sammen. På højre siden. Er der han helt vest, eller hvad? Altså, de kommer bagfra nu. Det ved jeg godt. Jeg så Det der siger. en mand derhenne. Kom højre. De kommer bagfra. Vi skal frem nu, vi skal frem nu. Tag bag. Ja, vi skal. Nej, hvis der kommer nogen bagfra, så spiser vi dem først. Så skal vi løbe tilbage nu. Vi løber en masse, så kommer de der trailtags bag os. Lad alt for Tommy Call, lad alt for Tommy Call. Jeg har skudt 2 derovre, tror jeg. Alberto, du er ikke død, vel? Nej, bror man, jeg er helt fin. De rammer som sæk kartofler. Jeg er Rambo, kan du fatte det? Jeg har skudt 2. Fuck det der, fuck det der, fuck